Velkommen til Nyhederne om Mik i din grafik og Nuuk TV's IT-julekalender. I dag kigger vi nærmere på, hvordan du arbejder med Word og Excel på samme tid. Jeg åbner Excel. Markerer det diagram, jeg lavede i går. Højreklikker, siger kopier. Og jeg åbner Word. Og jeg vælger sæt ind. Det var dagens IT-råd fra Nyhederne om Mik i din grafik og Nuuk TV. I morgen kigger vi nærmere på, hvordan du gemmer dine dokumenter på computeren og på USB og som PDF.